Det handler jo om jer. Tillykke med de 50 år. Selvsving tog et meget seriøst analytisk blik på jer i går. Det der med frygt og nulfejl osv. Men de lavede en stor misforståelse, som mange gør, når de tænker på det at være i jeres stol. Og det var det der med, at vi har ikke nogen meninger. Embedsmænd har ikke nogen meninger. Når jeg kommer rundt, når jeg snakker med jer, så er der masser af meninger og masser af mening. Jeg har så også tilladt mig at ringe til nogle af jer og tage ud og besøge nogle af jer og snakke med nogle af jer i går, en par gode håndfulde af mennesker, for at finde ud af, hvad vil det egentlig sige at være jer? Jeg fandt to typer, som måske er lidt modsætninger, men som er i hver sin ende af spektret, for det at være børne- og kulturchef, dagtilbud, kultur, skole osv., alt det, der ligger rundt omkring. En af jer, jeg snakkede med i går, havde også noget at gøre med brandvæsenet, selvfølgelig. Så man kommer til at lave mange forskellige ting. Men der er to profiler, som træder frem. Den ene, det er den meget erfarne. Den, der har siddet i den her position, og måske lignende positioner, mange gange. Forstår at drible lidt med byrådet, og drible lidt med borgmesteren, og drible lidt med forældrene, og drible lidt med fagforeningerne, lærerne, medarbejderne, kollegerne. Den største frustration der er ikke så meget, at arbejdet er hårdt og så videre. Det ved alle, det følger ligesom med. Nej, det er, at der er så mange delprioriteter, så mange delprojekter, så mange forskellige ting, man bliver målt på. Så den mening, som I har, den mening, som handler om kerneydelsen, eller kerneværdien, det er at tage sig af alle børnene. Alle børnene. Den er meget præsent. Men der er en irritation over, at man bliver styret så meget ovenfra. At der er så mange ting, man skal leve op til. Der er styr på lortet, som de sagde i går. Men en frustration over manglende sammenhæng. For mange ting, som tager ens tid. Fordi I har kun de der 23 timer at arbejde i dagligt. Så er der den anden ende. Folk, der måske er nye i stillingen, ikke har fundet ind i det der med at drible borgmesteren og drible byrådet og drible fagforeninger osv. Så det er en ny ting. Det kan godt give sådan lidt mere arbejdsstress. Det kan være lidt sværere, når man er ny, og man ved, at man bliver målt for utrolig mange ting, og der er så meget, der skal gå op. Så det kan godt være stressende, men for dem, som står i den situation, og for dem, som tilsvarende måske er ude for meget kraftige økonomiske begrænsninger, reduktioner osv., jamen, der er der samme frustration, som for dem, der har været der længe, nemlig, hvis vi nu bare kunne få lov til at passe vores arbejde, det er jo også det, som pædagoger og lærere har det med at sige, hvis vi nu kunne få lidt arbejdsro, hvis vi kunne få lov til at sætte dagsordenen, hvis vi kunne få lov til at sætte en retning, skabe meninger, meningen for os, jamen, så skulle det nok gå. Så ud fra det har jeg så valgt nogle ganske få ting ud fra Anne Bamfords forskning, som jeg perspektiverer ind i en dansk hverdag på praktisk vis. Men lad os lige se på, hvordan det egentlig går. Fordi det er jo med til at sætte vilkårene for, hvordan I har det. Hvordan I har det i jeres arbejde, men også den lille og den store mening, der er i det, I gør, og det vi gør alle sammen, når vi er her, for alle børnene. Det går jo fantastisk godt. Når man ser internationalt på det, så er Danmark et fantastisk sted at være barn. Børnene har det godt. De trives. De er glade for deres kammerater, deres lærere, deres skoler. Der er masser af målinger, som viser det. Internationalt set, så er de fleste mennesker på jorden jo der i den situation, at det vil være rart at være i Danmark, i stedet for derfor, hvor de er. Og det går fantastisk godt, og de lærer meget mere, end folk prøver at bilde jer ind. Problemet er ikke så meget de her færdigheder og kompetencer. For 80%. Nu er 80% taget lidt ud af luften, men det er sådan en meget god sammenkogning af mange forskellige forskningsmæssige resultater. Det går fantastisk for de 80%. Jeg ved ikke, hvordan det er for jer, som jo, ifølge jer selv, siger, vi vil det bedste. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. I vil det bedste. Men alle ved godt, at vejen til helvede
er brolagt med gode intentioner. Så gør I det bedste? Gør vi det bedste? Når der er så mange børn, som svømmer rundt i kanten af poolen, når der er så mange børn, der enten falder nedad, eller er i fare for at falde ned af kanten af bænken, jamen hvad gør de så for dem? Jeg hører her i går og i dag et vist fokus på udsatte børn. Jeg hører et ønske om sammenhæng. Og jeg vil gerne give et billede af de problemer, som er i de danske dagtilbud og skoler, som faktisk er på en måde mere enkelt, end man skulle tro. Fordi vi hører om det ene og det andet og det tredje problem, og vi må lige fikse og fikse og fikse, og vi skal ordne sådan og sådan og sådan. Men hvad sker der? Hvad sker der for et menneske, som ikke hører til? Som ikke passer ind i et fællesskab? Som har svært ved at finde mening af den ene og den anden art? Det vender jeg lige tilbage til at lave et billede af, men jeg vil gerne lige vise en enkelt lille film. I Center for Rummelighed arbejder vi meget med kameraerne som et værktøj. Vi giver professionelle dyre kameraer til børnene og beder til, at de ikke smadrer dem. Det gør de så en gang imellem alligevel, og så køber vi nogle nye. Vi giver dem også til læger, vi giver dem til os selv. Vi bruger kameraer som et vindue ind til noget, en måde at se verden på og at ændre perspektiv. Og børnene fanger det der med at ændre perspektiv, og pædagoger og læger fanger den der med at gå ned i øjenhøjde med dem, som man arbejder med. En af de mange ting, vi laver, som I kan se inde på vores hjemmeside, det er gratis materialer til pædagoger og til lærere og til børn, til gymnasieelever og folkeskoleelever. Og da jeg lavede sammen med Helle Rappel Hansen, som har lavet nogle fantastiske mobbeforskning, I kender hende sikkert alle sammen, en serie små film om mobning i folkeskolen, om voksne mobbeoffre eller mobbeoverlever, som nogen kender dem, som har klaret at leve i nogle situationer, som har været meget, meget triste. Så interviewede jeg Mads. Mads er høj, ung, smuk, fantastisk, kvik, dygtig, succesrig sociologistuderende på Københavns Universitet. Han har kæreste, han har venner, det går rigtig godt. Men jeg sidder og taler med ham om nogle ting, der skete for ham som barn. Og så siger han på et tidspunkt, men der er en kugle af had i mig. Og han sagde det sådan. Og jeg sådan helt, hvad? Og så stiller jeg spørgsmålet, hvad er det for en kugle af had? Og hvorfor er det, du siger, at den kugle af had er ikke mig? Men du siger, at den kugle af had er ikke mig. Nej, det er det ikke. Det er ikke noget, jeg er stolt af at have i mig. Det er ikke noget, jeg forbinder med mig, for jeg synes ikke, jeg er en vred person. Og det er det, jeg hader, dem allermest for, at de bringer had frem i mig. Fordi for eksempel skulle jeg engang skrive en stil om had i gymnasiet, hvor vi skulle forklare, hvad det ord betyder for os. Og der forklarer jeg, som det, og jeg har holdt stigt altid, had er det sværeste ord for mig at bruge. Jeg har tre mennesker i verden, jeg hader. Og det er de tre mennesker, der mobber mig. Og specielt de to, der altid mobber mig. Det er de eneste mennesker i verden, jeg hader. Og når jeg siger had, så betyder det, at jeg ikke synes, de skal have nogen chancer i livet. De skal ikke have lov til at leve et stille og roligt liv. De skal ikke have lov til at sove ind i en dejlig seng. Det er så stærkt, det ord er for mig. Og jeg hader dem inderligt, dem, der mobber mig. Jeg oplever tit, når jeg viser det her klip og andre klip, for pædagoger og lærere, at så kommer der en ah, og hvis jeg havde fortsat filmen, så blev det endnu værre, selvmordsforsøg og så videre. Det har vi set en del af, de værste. Men der kommer altid sådan, jamen, det er jo ham, og han skal også være psykolog, og han skal fikses. Og mobbeofferne, vi har indsats, og vi gør noget, og så videre. Men det, jeg vil have frem som pointe i det, jeg siger her, det er, vi kan ikke se på alle de børn, der mistrives i den danske skole, selvom der er så mange, der har det så godt. Måske især, fordi der er så mange, der har det så godt. Så kan vi jo ikke sidde overhøre i, hvordan det er at være menneske og være udsat for det her. Men jeg vil gerne have jer til at gå dybere ind. I skal længere ind i smerten. Der er noget universelt i Masses oplevelse her, som vi alle sammen kender. Og det er, at en meget, meget stor del af det, som skaber mening og forhindrer meningsløshed, altså meningsløshed, det er jo at se ned i afgrunden for et hvert menneske, fordi vi er sådan indrettet, som vi er. Men fundamentet for os alle sammen, for Mads og for jer, for jeres medarbejdere, jeres kolleger, jeres chefer, og for børnene, uanset hvor de er henne, det er, at hvis vi ikke hører til, hvis vi ikke bliver set, hvis vi ikke kan se, hvorfor vi er her, hvad er det, vi skal lave? Og der er vi så begyndt at blive både pædagogisk og didaktisk. Hvorfor er jeg her?
Hvis der ikke er den meningsfuldhed, den tiltrækning, den energi, den motivation, det passionerende i at være i børnenes steder, hvor de er så mange timer hver eneste dag, i så mange år. Hvis de ikke kan mærke det, så opstår der uro. Uro, hvad er det? Jamen altså, en ting i uro, det er, det larmer. Pædagoger, lærere og børn klager over uro, larm. Interessant ekko, siger musikeren. Larm, akustik osv., det bliver nemt til dele af et problem i skolen. Men larm er for det første et konkret, fysisk udtryk for uro. Det betyder, at både de, der skaber uro, og dem, som skal leve lige ved siden af uroen, bliver forstyrret. Det betyder, at jeres medarbejdere, pædagoger, lærere, hvad ved jeg, bliver slidt ned. Det er ikke rart at være, når det larmer sådan. Det er simpelthen ikke rart at være der, og man kan ikke udføre sit arbejde. Det fører så også til, at den her uro, som er emotionel, som er fysisk, sansemæssigt baseret og funderet, den uro, den rejser. Den breder sig. Ringe fra forskellige typer uro stikker støder sammen og skaber et kaotisk billede af, hvorfor vi er her og hvad vi skal her. Og det er ikke svært at regne ud, at det ikke bare er dem, der har problemer med at melde sig ind i fællesskabet, eller svært ved at finde kroge ind til det der med læringen, færdighederne, færdighed på færdigheder, kompetencer. Det er ikke så svært, at man ikke kan koncentrere sig. Det går jo ud over alle, hvis vi skal se på det i forhold til uddannelse. Det at give børnene noget, som de kan blive voksne med, men så lider alle. Alle lider under, at nogen har det som Mads, eller nogen har det som den og den og den, som har uro i sig. Og vi kender det alle sammen, I har siddet her for længe nu. I har simpelthen siddet her for længe, I skulle egentlig have været op og røre endnu mere. Men sådan er det bare. Overføre det til børn. Den uro er simpelthen så svær at håndtere. Men der er en anden uro, som ikke bare handler om larmen. Den uro handler om, stille jer spørgsmålet. Hvad gør det ved vores børn? At vi op på tavlen har lister på, hvad vi må og ikke må. Vi skal behandle hinanden med respekt. Der står også mere eller mindre mellem linjerne, at vi ikke er racister. Vi ser ikke på hudfarve, hårfarve, øjenfarve. Og vi skal. Der står mange ting, som vi siger til børnene, og som de nogle gange selv har været med til at udvikle og skrive op osv. Men hvad sker der etisk, identitetsmæssigt, demokratisk, blandt børn, som ser, at der er nogen, der er udenfor? Lad os se på dem, der er udenfor. Intelligente børn. Det er måske ikke så tit, vi får øje på dem, men intelligente børn lider, fordi at de ikke bliver mødt. De får ikke udfordringer. Og det er ikke bare didaktisk eller effektivitetsmæssigt spørgsmål. Det handler om, at de ikke bliver set som dem, de er, og de behov, som de har. Det gælder også dem, der har nogle særlige talenter, som ikke bliver mødt, særlige interesser, som ikke bliver mødt. De intelligente børn, de højt intelligente børn, reagerer negativt meget ofte, kan vi se fra forskning, udadtil og indadtil. Og det betyder bare, at vi kan ikke bare se på dem, der har det hele og kan klare det hele, så nogen, det går nok. Når så velfungerende intelligente børn reagerer negativt og tit bliver opfattet som uopdragende af deres professionelle voksne, så er det jo udtryk for, at det der med at høre til, det at finde ro, det at være tiltrukket og blive set og anerkendt, set i øjenhøjde igen, det er så vigtigt for dem alle sammen. Så de store tal, som vi kender rigtig godt, det er, at hvis du får en dårlig uddannelse, så får du et ringe liv. Du får et kortere liv, du lever et kortere. Du lever mere sygt, mindre raskt, med mindre overskud, du tjener færre penge. Du har mindre social kapital, kulturel kapital, hvad vi nu snakker om det. Et ringere liv, simpelthen. Kan vi se på de store tal? Det er den ene store faktor, der træder igennem al uddannelsesforskning til alle tider. Okay, så har vi en del, der falder uden for det, og det gode liv, selv i et rigt samfund som Danmark, hvor vi vil det bedste. Selv hvis vi kunne acceptere, at den ulighed, den ulige adgang til uddannelse og dannelse, selv hvis vi kunne acceptere, at det er okay, fordi nogen skal jo gøre det, og nogen skal jo gøre det, og der skal være plads til os alle sammen, og vi skal ikke være lighedsmagere. Det er heller ikke lighedsmagere i økonomisk forstand, jeg taler om. Det er det, at vi alle sammen føler, at vi har lov til at være her, og der er noget for os, som alle de typer mennesker, vi er.
Når vi i praksis, og det gør vi, stol på mig, gå til forskningen. I kan gå ind på hjemmesiden i næste uge, tirsdag og onsdag, så vil der ligge baggrundsmateriale fra forskningen. Så stol på mig. Når vi i praksis i dagtilbud og skole skaber steder, hvor rigtig mange børn ikke er anstændige og ikke hører til, så siger vi til dem, at de ikke hører til. Vi fjerner deres motivation for at være en del af samfundet, for at finde de gode fællesskaber. Og vi fortæller hele, altså det store velfungerende flertal for os at vide, at det er okay at udskille nogen. Hvad gør det ved det at være menneske? At det er okay, at vi lever på, at der er nogen, der er nede? Okay, jeg tror, jeg kan mærke, at jeg skal til lidt ned af den her høje hest, men det var i hvert fald et meget tydeligt billede om, at der er brug for noget sammenhæng. Der er brug for os igen at se på, at sammenhængskraft er meget, meget vigtig. Ikke i en simpel forstand, men i det hele taget i vores praksis. Vi ved om uddannelse, at det ikke skaber lighed. Det tror vi normalt. Men uddannelse skaber ikke i sig selv lighed eller lige muligheder. Det løfter ikke nogen fra bunden, medmindre man gør det på den rigtige måde. Så måden, hvorpå vi laver uddannelse og dannelse, er afgørende for, hvad vi skaber af et liv nu for børnene, og i fremtiden for børnene også selv. Det er samme med kultur. Kultur er godt. Vi synger en sang, vi holder en tale. Det er så vigtigt, og det hele mennesker og dannelse, og jeg skal komme efter. Jeg er selv musiker og laver film. Jeg filmer det her, og jeg, fordi at jeg gerne vil have, at det, der bliver sagt her om Anne Bamfords indlæg, kommer ud til de pædagoger og lærere, som I er chefer for. Så vi deler det hele tiden ud med det, og lad os dele, hvad der bliver snakket om her. Så måske skulle lige ret på brillerne eller noget. Du er på her. Men kultur er ikke godt i sig selv i forhold til det at skabe gode dagtilbud og skoler og lige adgang til alle. Så der er nogle måder, man kan gøre, som fungerer bedre. Jeg mødte så som evaluator af Creative Partnerships for Anne Bamford, jeg arbejdede i halvandet års tid som forsker, et eksemplarisk eksempel i Storbritannien, som igennem en 8-9 år brugte 1,4 milliarder kroner på at gøre de britiske folkeskoler, som var på det tidspunkt utrolig curriculumstyret og snævre og meget ukreative. Det har de forandret. Og gennem min oplevelse af, hvordan man med kulturens kraft, i kulturens rum, med kunstnere skaben, i et meget orkestreret samspil med skolerne, var i stand til at løfte communities, fællesskaber i England, især udsatte skoler, voldsomt meget. Jeg skal komme tilbage til tallene, men jeg vil lige vise en lille film, eller bid af en lille film, som I også kan se inde på hjemmesiden, fra nogle år siden, da jeg fulgte det. Center for Rummelighed samarbejder internationalt med inspirerende projekter. I Storbritannien har Creative Partnerships forbedret skolen for over 1 million børn i mere end 4.000 skoler. Hundredvis af kunstnere har inspireret elever og lærere til større engagement, og metoderne er grundigt dokumenteret gennem forskning. To change teachers, you have to do it in their classroom with their children. So why we put creative professionals into the classroom is so they model the behavior and teachers can see the impact on the children, and then they want that. Because if you've seen children who are working like this, then you have to come out going, I want that. That's how I want my classroom to be. The people we had the most support from and always most understood what we were talking about was the finance ministry. They completely understood this. Hvorfor var det de onde mennesker i finansministeriet i England, som så den gode pointe i det her med kultur i forhold til skolen? Det var det, fordi i uddannelsesministeriet, der var man egentlig ikke så interesseret i det med kultur, fordi jamen, altså, det er jo ikke så vigtigt, og vi har fokus på curriculum og målinger og PISA, jeg skal komme efter jer. Og i kulturministeriet, det synes de, ja, vi vil egentlig hellere have brugt alle de her 1,4 milliarder kroner til at skabe nogle gode operaelskere. Britisk kultur, hævebaren, noget for alle, og det er smukt. Men finansministeriet fangede det, fordi, som Anne Bamford og andres forskning har vist, lad os starte med økonomien først, nu vi kom fra finansministeriet. De 1,4 milliarder kroner, der blev brugt i 5.000 folkeskoler for 1 million børn, hævede kvaliteten samlet så meget, at return on investment var 15 gange, ifølge PricewaterhouseCoopers, Ofsted og Finansministeriet. 15 gange tilbage i værdi, fordi karaktererne blev bedre. Vi ved, det er ikke så svært i virkeligheden at hæve karakterniveauet, hvor som helst. Karaktererne blev bedre, men vi gjorde trivselen også. Så tilsammen, så blev trivselen, velfærden, meningsfuldheden i de her skoler blev meget højere.
Det betyder, at der også var færre elever, der blev syge og meldte sig ud. De kom mere, end de plejede at komme. Det gjorde pædagogerne og lærerne også. De blev mindre syge. De blev mindre pension. Der var ikke færre, der gik på pension. Der var færre, der skred over til noget andet. Og den samlede værdi af, at eleverne fik både meget hårde færdigheder. Altså, jeg har set vilde projekter, som ligner bare fest og ballader. Vi bygger en jetjager om til et kulturhus. Var i virkeligheden written English. Der var en tæt kobling mellem den kulturelle produktion og curriculum, og målene og færdighederne, kundskaberne. Så det var ikke bare fest og ballade og fredagskage. Det virker. Ud fra det, og fordi jeg blev gode venner med Paul Collard undervejs, så kunne jeg se, at det her det er noget, som vi også kunne lære i Danmark. Jeg blev sådan lidt indigneret lige før. Det har jeg det med. Det må jeg undskylde. Jeg går lidt for meget op i det, men altså, når jeg ser for mig, og når vores forskere og vores kunstnere, vores lærere, pædagoger, børnehusledere i Center for Rummelighed, som er en forening, en fond, non-profit, når vi sammen snakker om, hvad vi har at gøre med i Danmark, så er det meget fælles for os, uanset om det er mine gode professorkolleger på DPU eller andre steder, eller det er dem, der er praktikere på gulvet, som nogen siger. Jamen, der er et billede af, at hvis vi ikke gør noget ved den sammenhæng, de sammenhænge i dagtilbud og skoler, som skaber mening, dyb mening og retning i vores børns liv, jamen så vil vi demokratisk opleve et skel mellem dem, der har og dem, der ikke har. Vi vil opleve stigende ulighed, forstået som en ulighed, der handler om, at vi ikke vil hinanden mere. Så vi gør det for tiden i tre dejlige kommuner på Vestegnen, Albertslund, Ballerup og Herlev. Der laver vi skaberkraft på Vestegnen. Og skaberkraft skal tages meget konkret, at vi forsøger at forløse den skaberkraft, som er i pædagoger, lærere, skoleledere, visere, pædagogiske konsulenter i kommunerne, kulturkonsulenter i kommunerne, mellemledere, direktører, centerchefer osv. Vi prøver at bygge på den kraft, den interesse, den motivation, det drive, der er i alle sammen, på forskellige måder, og det skal jeg komme ind på, hvordan vi gør. Og den grundlæggende tænkning er, at i tre kommuner, som har nogle skoler, som ligger steder, hvor der er børn, der har særlige udfordringer, fordi de enten lige er kommet til landet, eller kommer fra en anden etnisk baggrund end dansk, eller ikke er særlig rige derhjemme, jamen der er der en særlig god anledning til, der er god grund til, at forsøge at hæve de her skoler, både på trivselsområdet og på det faglige område, ved hjælp af kulturelle skaberkræfter. Men det er jo ikke bare, fordi vi er interesseret i dem, så skal vi også igen fikse dem, der giver problemer derude, og fikse dem, som vi ikke rigtig kan få fat i. Det er også fordi, at der er nogle modeller i det her, som rækker langt ud over skoler i udsatte boligområder. Skaberkraft på Vestegnen bygger på noget, som vi har udviklet med støtte fra Undervisningsministeriet og andre steder, som handler om at få sammenhæng i vores klasser, og det kan også være i dagtilbud. Jeg har ikke tid til at gå ind i dagtilbuden, jeg har arbejdet meget med det tidligere, men lige nu handler det lige om skolerne. Og jeg mener i øvrigt, at der burde være en bedre sammenhæng mellem dagtilbud og skoler. Det kan vi altid snakke om. Men det vi laver, det bygger på at tage vores kameraer. I ser, der står nogle forskellige kameraer her. De kameraer giver vi til børnene, og så træner vi at snakke sammen. Så det ser ud som om, der er tryllestøv og en trojansk hest, og vi får nogle ting ind, som sker her. Vi siger til børnene, nu skal I bare se, her nogle fine kameraer, lad være med at slå dem i stykker, det er den eneste regel. Men nu skal I lære at lave film. Så vi sætter det op, som kunstnere altid gør, nemlig, vi ved, at det bliver kaotisk og svært at koncentrere sig undervejs. Vi ved, at der er kaos. Stol på mig. Det ender altid med en premiere. Det ender altid med en film, en koncert. I vores verden, der når vi det altid. Så det stoler de på, og så kan de bedre koncentrere sig. De kan bedre se meningen. De kan bedre koble sig på det. Og når vi så har deres opmærksomhed, fordi de skal lave film med de her kameraer, så har vi et ydre format, nogle rammer, nogle ting, der er til at gå til. Og inden for det, der er det, at magien opstår med vores folk. Og børnene, pædagogerne og lærerne, som er deltagere i det her. Fordi det er en anledning til at øve samtalens ædle kunst på overfladen. Men det, som i virkeligheden nedenunder det hele, og det, som jeg taler om hele tiden her, det er, hvis du ikke er nysgerrig over for andre, så er det ikke så godt. Men det kan trænes. Så mange af de bløde færdigheder, som vi snakker om, som sådan set bare er et spørgsmål om træning. Det var det der med, at store og lille ordforråd derhjemmefra. Vi kan godt i dagtilbud og skoler, med alle de timer, vi har dem, i det lange liv, der kan vi godt gøre en væsentlig forskel
Vi kan gøre en stor forskel. Og det, vi træner dem i, det er at genopvække eller genopfriske, er at træne deres nysgerrighed over for de andre. Hvordan man signalerer interesse, hvordan man spørger godt, men dermed også for dem selv. Fordi der er altid nogen, som ikke kan styre sig selv. Jamen Søren, fortæl lige, hvad sker der? Så rolig nu. Du ved godt, at når du afbryder mig, så tager du i virkeligheden respekt fra dig selv og smider det væk. Fordi dine kammerater stoler jo ikke på dig, når du larmer. Fordi så det er jo ikke sjovt, vel? Nå, nej, det er også rigtigt. Fokus, ikke også? Vi får altid fat i fokus, og det kan lærere og pædagoger også se. Der er en mening. Der er en retning. Center for Rummelighed arbejder med trivsel og faglighed. På Enghavegård Skole hjælper vi en 8. klasses årgang med at skabe bedre og dybere relationer. Vi hjælper eleverne med at træne deres venskaber gennem filmproduktion og interviewtræning. Det giver dem kompetencer, færdigheder og social tryghed. Jeg er jo helt sikker i min tro her, fordi i forhold til den mere traditionelle faglig bundne undervisning, så sker der jo det, at når du kommer ud med det, du kommer ud med her, og når vi lader eleverne arbejde sammen på den her måde, så sker der noget andet læring, og det, der blandt andet sker, det er den der oprettelse af et fællesskab. Og hvis man først har fået oprettet det der klassefællesskab, hvor rummeligheden og forståelsen for hinanden og de positioner, man har i forhold til hinanden er, og hvis eleverne kender deres rolle og ved, hvor de kan sætte sig selv ind, og at man er positivt nysgerrig på hinanden og sådan noget, så tror jeg, at det er meget nemmere at lave faglig undervisning, uanset hvordan man så gør det. Altså, det kommer til at give et enormt råderum. Som Lasse Carlsen siger, så får personalet et større råderum for faglig fordybelse, når der bliver arbejdet med trivselsrelationer, stemninger, hvordan vi er overfor os selv og hinanden. Men det er ikke kun et spørgsmål om, at vi hælder lige lidt trivsel ud over det hele, og så kan vi lære noget effektivt. De ting bør hænge sammen. Vi kobler tingene. Så det, som man får øje på i de her projekter, det er, at når vi styrker trivselen, så bliver der mere råderum, som Lasse siger, til at undervise. Men der er noget, som vi ikke snakker så meget om endnu herhjemme, og det er, at undervisningen i sig selv kan skabe trivsel. Det er en kobling, som er meget vigtig. Når vi er udsat for passionerende undervisning, som fanger os, som tiltrækker os, som giver os en mening, en årsag til at være der, og ikke bare, at vi skal også styre os selv, og vi skal bevæge os lidt osv., så vi kan koncentrere os og høre det rigtige. Nej, når vi laver aktiviteter sammen, som har en retning, en mening for os alle sammen på forskellige måder, så gider vi være der, og så trives vi, og så har vi en fællesskabende didaktik. Så har vi en undervisningsform og et indhold og nogle faglige mål i forhold direkte og konkret til forenklede fællesmål, som skaber trivsel. Så det er sådan, vi arbejder for tiden i 12 folkeskoler med at lave det om, men vi gør mange forskellige ting. Jeg har nævnt vores klasse, som er et eksempel, som viser pædagoger og lærere, hvor stort potentiale der er i disse elever. De får øje på, at deres elever kan meget mere, end de troede. De stille blomster op og tør sige noget, fordi de får hjælp til det. Dem, der plejer at hænge i gardinerne eller forstyrre for meget, udviser en forbavsende selvkontrol. Jeg har set utrolig mange ADHD-drenge, som kan koncentrere sig rigtig meget her. Så det giver muligheder for at komme videre. Og når vi har fået det på plads, så arbejder vi med konkret at bruge de her metoder i forhold til meget specifikke mål i forenklet fælles mål, så man kan se effekten på sin undervisning og på det, man bliver målt hårdt på sin sjæl og af sin skoleleder. Kulturkoblinger er et kørende projekt, som forsøger at skabe de forbindelser, som vi har snakket om her i går i dag. Kultur, som Anne Brændfors siger det, kan jo ses på mange forskellige måder. Så vi gør det, at vi organisatorisk i de tre kommuner her læner os på topledelsen og siger, det ville være rigtig godt, hvis du nu, kære børnekulturchef, dit og datten, huskede at minde dine skoleledere om, at vi vil det her. Fordi kultur har det med historisk set over lange stræk, sådan lidt dukke lidt op og ned, op og ned, op og ned. Så der er en ledelsesvision, en mening, som I kan hælde ud over jeres folk, og det er, det virker. Det har en effekt. Det kan noget ganske særligt. Så vi læner os på ledelsen. Vi læner os også på skolelederne og siger, prøv at høre. I alle sammen sådan lidt, vi skal så meget, og så er der de her pædagogiske læringscenter, som vi skal have op at stå, og de er ved at blive kørt ind. I skal bukke mig. I skal simpelthen i hver eneste pædagogiske læringscenter have mindst en, gerne en person, som får tid og støtte til at finde ud af, hvad alle de gratis eller billige eller mulige koblinger under åben skole og kultursamarbejderne i skolen kan lade sig gøre.
Få lidt hjælp til at finde de rigtige kataloger, få hjælp til at støtte, eller søge støtte til at få ting ind at køre, og i det hele taget være den ressourceperson, som kollegerne kan gå til. Og vi arbejder så på at lave netværk, erfaringsnetværk, viden og materialer, som er tilgængelige mellem de pædagogiske konsulenter, skolekonsulenter, specialkonsulenter, kulturkonsulenter, som sidder rundt omkring i kommunerne. Og det masserer vi så sammen og kalder kulturkoblinger. Men endelig så gør vi det, at vi hele tiden prøver at koble børnene og de voksne, og vi prøver at koble faglighederne. Fordi her er et af de steder, hvor lærerne får rigtig meget ud af at arbejde sammen med pædagogerne. Men også hvor lærerne får rigtig meget ud af at finde de passioner, som de selv har i forhold til måske amatørmæssigt kulturelt skaben. Men det giver et rum og en mulighed og en anledning til at se, at når vi arbejder kreativt i skolerne med det her, så får man mere ud af det, og det er en god oplevelse mellem lærere og pædagoger. Så er der det der smertens barn nogle steder, som hedder understøttende undervisning. Det er jo egentlig godt nok tænkt, altså, men der er mange organisatoriske og praktiske årsager til, at der er nogen skoler og skoledistrikter og kommuner, som har lidt svært ved at se meningen i det der med understøttende undervisning. Der er meget klage blandt forældre om, de skal også bare have pædagoger, og det er også bare understøttende undervisning. Og det er især et problem i udskolingstrinet, hvor pædagoger tit bliver sat til at lave noget, som kan være svært, fordi det egentlig er som udgangspunkt en læreropgave. Understøttende kolleger er et projekt, som er støttet af tipsmidlerne i Undervisningsministeriet, hvor vi laver en indsamling i de tre kommuner, og hvis I har lyst til at dele, så må I meget gerne være med. I kan finde os inde på hjemmesiden. Men vi finder de bedste eksempler på, at understøttende undervisning rent faktisk kan noget. For det kan det. Vi laver en hjemmeside, og vi laver en app. Alle jeres medarbejdere, alle jeres pædagoger og lærere kan næste år få en gratis iOS eller Android-app i lommen, som kan hjælpe med understøttende undervisning. Og det er lige fra den der, det brænder. Jeg skal være vikar om 10 minutter, og jeg skal lave et eller andet i understøttende undervisning. Hvad skal jeg gøre? Så der er hjælp her, så det kan de finde et hurtigt bud på, en hjælp. Men især så vil vi gerne bruge den her app og den her hjemmeside og det her arbejde til at vise ræsonen i det understøttende undervisning i forhold til at finde ud af, hvad er det, vi har brug for her i skolen? Hvad er det for en trivselsindsats? Hvad er det for en faglig indsats? Hvad for en tværfaglig arbejde? Og i særdeleshed, hvilken form for planlægningsmæssig organisatorisk samarbejde er det, vi skal have mellem lærere og pædagoger for at få det til at fungere bedre? Og endelig så tager jeg lige en tår vand, fordi der er en af de ting, som generer mig lidt, når jeg kigger ud over det danske landskab, de danske skoler. Og det er Helle Rabel Hansen, som er en omdrejningskrumtap i Center for Rummelighed, har jeg været med til at designe den nationale trivselsundersøgelse, som I har gennemført den første af. Og for det første så ser jeg flere reaktioner rundt omkring på ikke så gode målinger, som siger, jamen, det er også fordi, eller nej, men det er også bare fordi, og når målingen er forkert, eller der er også lige sket det der, det bliver forhåbentlig bedre. Men den der jamen-reaktion, den må I ikke bruge. Det må I simpelthen ikke. Hvis der er noget, som tyder på, at noget kunne være ringe hos jer, så vil jeg minde om, hvad det gør ved et enkelt menneske at blive sat udenfor, som Mads gjorde. Så der har vi så en forpligtelse til at gøre noget ved dårlig trivsel i skolerne. Men det er også systemisk, det er også på et organisatorisk niveau. Er der nogen af jer, hvor mange af jer her har, inden trivselsmålingerne er landet helt og tykket igennem, hvor mange af jer har overvejet at lave en helt systematisk opfølgning på lige præcis, hvad I gør, hvis I har rigtig gode resultater, rigtig dårlige resultater, eller sådan et eller andet, der roder ind i midten? Hvor mange har en plan for det? I kan to, det var ja, måske lidt flere. Vi har lavet noget, som Helle Rabel Hansen har døbt trivselstrafiklys, fordi der er altid nogle steder, hvor det går hamrende godt, og nogle steder, hvor det er virkelig blandet landhandel, og så er der noget, hvor det er kritisk. Og i stedet for at gå ind og sige, jamen, eller nu skal vi også lige gøre noget, så kunne man jo tage og se helt organisatorisk, konstruktivt på det og sige, hvad kan vi gøre? Vi har nogle modeller til det her, det kan I altid finde. Og der ligger jo også på bordet derude, der ligger der en beskrivelse af, hvordan man gør. Hvad gør man, når det ser godt ud? Jamen, så må man selvfølgelig forankre og bruge de positive trivselsresultater til noget andet. Styrke skolen. Når det ser rigtig skidt ud, så skal der laves en indsats, det er klart. Men også der, hvor man ikke rigtig ved, hvordan det ser ud, så bliver vi nødt til at undersøge, hvad sker der egentlig her, hvordan er trivselen, og hvordan påvirker det samlede billede. Så, for at rekapitulere, Anne Bamford har demonstreret, hvor vigtig for alle mennesker kulturen er, hvor vigtig i særdeleshed for det nu og her vigtige at børn er, for fremtidens dannelse, at det er. Og jeg håber, jeg har vist, at, og det er Anne Bamford og jeg jo meget enige om, at hvis vi ikke gør noget nu ved den her udskilning i vores samfund,
så står vi med endnu værre problemer om 10 år. Og det er nok ikke lige der, vi hen. Jeg foreslår, og Anne Bamford foreslår, det må hun godt sige ja til, at I går tilbage og ser på de gratis og billige måder, hvor I kan koble kultur og skole, kultur og dagtilbud, dagtilbud og skole. Fordi der er så utrolig meget energi i det. Men det er vigtigt at huske, at mere af det samme er ikke en god idé. Mere undervisning, mere kultur i sig selv er ikke det, der modvirker de problemer, jeg lige har skitseret. Så tænk over, hvordan kulturens kraft, meningsfuldhed, kan skabe mening og dybde for de børn og voksne, som I er sat til at tage af. I kan fange os inde på rummelighed.org. I næste uge, der ligger der alle de forskningsrapporter, som jeg bygger den her præsentation på, de ligger derinde. Men der ligger også konkrete forslag til, hvad man kan gøre. Og det kan man også se i England på Creative Partnerships osv. Så tusind tak, og undskyld, jeg råber højt af jer. Det er en god mening. Jeg ved jer det bedste. Tak.